Er nogen, der kender det her med, at din hund den jager støvsugeren? Jeg har en her, Viggo, som er en old English, bulldog. Og lad mig sige det på den måde, at han jager ikke kun støvsugeren. Og den bliver angrebet, og den rører ind i flaben på ham. Og det vil sige, at det er noget lort, så er vi nødt til at træne noget andet. Og nu skal I se, hvor vi er kommet hen. Det er, at jeg har selvfølgelig givet ham noget godbid for at lade være omkring alt det her. Det kan betale sig, at støvsugeren siger noget. Så hvis jeg lige kalder på Viggo, nu har han gået herude. Jeg kalder lige på ham. Viggo, kom her. Så arbejder du lidt med godbidder. Det her, det kunne Viggo på ingen måde. Altså, den skulle angribes. I så også, han gik lige faktisk lidt efter den. Men hvad er det, vi har gjort? Jeg har selvfølgelig trænet ham i, at når han kigger op på mig, så får man en godbid. Det har jeg jo selvfølgelig ikke trænet med støvsuger. Det har jeg jo trænet uden det. Uden stimuli. Med hunden. Med alle mulige andre stimuli. Nu kommer udfordringen så. Det er støvsugeren. Alle tror, så skal vi til at træne støvsuger. Det skal vi ikke. Vi skal til at træne alle mulige andre ting, der gør, at han kan trække det kort, som jeg egentlig ønsker. Altså, at han sidder og stiger på støvsugeren. Og så skal han finde løsningen, og løsningen er altid at kigge op på mig. Og det er jo det, vi gør nu. Så du kan ikke sejle på direkte på dit problem, heller ikke med støvsugeren. Der skal trænes alle de andre ting først, og så får vi det her. Og det er det, vi er i gang med nu. Så god træning til jer andre derude.